Anne-Marie Dynes Møller og Anne Smedmassen jorden knaser, når man går mellem rækker juletræer på Dysseke Art juletræsplantage ved Vordingborg. For jorden er tør, og solen fortsætter med at bage løs. Selvom sommer og sol sjældent er noget, vi forbinder med juletræer og vintervejr, så er det afgørende for, hvor grønne og flotte vores juletræer bliver til december. Det knas tørre vejr giver nemlig perfekte juletræer i juli. En juletræstyrker vil helst ikke have de lange topskud. Dem får vi i perioder med meget regn. Her i foråret har vi stort set ikke haft nogen regn, så derfor er topskuddene relativt korte i år, forklarer Flemming Johansen, der passer og plejer juletræerne på Dysseke Art. Sidste år regnede det meget, og Flemming Johansens juletræer voksede med en halv meter. Det var for meget, siger Flemming Johansen og sammenligner med dette års tilvækst, som er markant mindre. På nogle træer er det faktisk en tredjedel af sidste års tilvækst og andre træer halvdelen, men generelt meget mindre, og det er vi glade for, siger han. Tørken er et problem for nyplantede grantræer, og tørken er altså rigtig god for de træer, der skal fældes i november og december. Den er derimod rigtig skidt for de nyplantede træer. For et juletræ, der er ved at være hugstmodent og som har rødder nok til at søge vand dybt i jorden, der er det ikke noget problem. For de nye er det virkelig et stort problem, siger Flemming Johansen. Faktisk er 5 millioner træer, eller hvad der svarer til godt halvdelen, af de forskellige arter nyplantede træer i landets private og statsejede skov døde, skønner Jan Søndergaard, der er direktør i brancheforeningen Dansk Skovforening. Omkring 2,5 millioner af dem er nyplantede juletræer, der er i vanskeligheder. Læs også, tørken har slået halvdelen af skovens nyplantede træer ihjel. Formand for brancheforeningen Danske Juletræer Claus Christensen skønner, at producenterne vil tabe 10-12 millioner kroner på tørken. På Dysegård den ved Vordingborg kalder Flemming Johansen det for en katastrofe. Det er en katastrofe for de juletræsdyrkere, der har plantet juletræer i efteråret eller foråret. Hvis ikke de har fået noget regn, så går de ud. Men han er ikke bekymret for, at vi om nogle år ikke kan hente et grantræ i stuen, når det bliver juli, for hugstsæsonen for en juletræsdyrkning strækker sig over 3 år, så. Skulle der være et år, hvor en tredjedel af de nyplantede går ud, så kan de deles ud over 3 år, så det er ikke sådan, at vi et år slet ikke har juletræer. I Danmark bliver der dyrket omkring 10 millioner juletræer om året. Ud af de 10 millioner eksporteres ca. 9 millioner af juletræerne, og det gør danskere til Europas førende eksportør af juletræer. Læs også, rosenproduktion lider i det tørre vejr, det er en lotto-kupon.